Velkommen til. Tak. Og jeg er glad for at se så mange. Det er jo helt overvældende. Jeg er rigtig glad for at få lov til at stå på Dansk Fotografisk Forenings vegne og byde velkommen til den her udstilling på Brænds Klædefabrik som en del af Odense Fotografisk. Og vi var med som forening sidste år også med en meget lille udstilling. I år der er vi blevet lidt modigere og har taget flere forskellige billeder med. Og også flere forskellige slags billeder. Jeg vil lige forsøge at lave en introduktion, så I ved, hvad det er for nogle kategorier af billeder, I kan gå rundt og kigge på. Først og fremmest så har vi jo det billede med, som har vundet konkurrencen Årets Fotograf i DFF Dansk Fotografisk Forening i år. Og det er det billede, som er nede ved Bonnie der. Yes, det sort-hvide. Og det billede, der er en, der hedder Benjamin Bergsted, der har taget. Og det repræsenterer jo den høje kvalitet, som vi gerne vil have vores forening ligesom kan levere. Og han blev faktisk optaget på landsholdet i fotografi med det billede også, sammen med en række andre DFF-fotografer, og var i Island til World Photographic Cup, eller sådan en slags VM for fotografer, og fik en 9. plads i sportskategorien med billedet. Så det står derovre, så vi kan kigge på det. Derudover så har vi, som noget nyt i år, taget 3 paneler med. Og hvad filmen er i panelen? Jamen det er, igennem Dansk Fotografisk Forening, så kan man tage en kvalifikation, altså en certificering, en eksamen, hvor man indsender 12 billeder, som så bliver bedømt af en international jury. Og de 12 billeder, de skal fungere som enkeltværker, men de skal også fungere som helhed. Så de skal hænge sammen visuelt, og man skal kunne se en kunstnerisk vision med altså en tydelig personlig stil i billederne. Så de skal være ensartet på den måde. Og det skal helst være sådan, hvis man tager et af billederne væk, eller bruger 2 billeder eller et eller andet, så falder det hele til jorden. Altså på den måde så er det nørdet helt ned i mindste detalje med, både hvor de står i forhold til hinanden, og hvad for nogle farver, der er arbejdet med. Og det er også meget vigtigt, for at man forstår den her eksamen, at alle billederne har samme høje kvalitet. Der må ikke ligesom være et billede, der er bedre end alle de andre. Så falder det samlede panel til jorden. Dem kan vi 3 af i år. Vi har Leila Bersemann, som står her. Og Helle Holms, som står her. Og Jakob Surland, som står dernede i hjørnet. Og det er bare 3 eksempler, så man kan se, at de kan se meget forskellige ud. Men man skal forhåbentlig også kunne se ideen i det her med de 12 billeder, der hænger sammen. Og hver enkelt panel har en lille tekst med, en form for artist statement, som står nede til venstre for panelerne. Så kan man lige læse lidt om, hvad det er, det her panel går ud på. Hvad er det for nogle tanker, der ligger bag det panel. Og sidst men ikke mindst, så har vi en masse fotografier fra DFF-fotografer med, som på en eller anden måde har deltaget i Årets Fotograf, eller været en del af et panel, eller på en anden måde har berøring med foreningen. De står sådan placeret rundt omkring, og det er dem, I kan se som enkeltværker. De er i forskellige størrelser og med meget forskellige udtryk. Hele bagvæggen hernede er sådan nogle billeder, og når de kommer i det der kvadratiske format, så er det typisk fordi, de har været med i Årets Fotografkonkurrence. Og så står der på stapelier rundt omkring nogle lidt større billeder, som også er fra DFF-fotografer. Ja, til dem af jer, som ikke kender DFF, så er Dansk Fotografisk Forening en af de ældste foreninger for professionelle fotografer i verden. Det er en forening, som sætter meget stor pris på innovation og på fællesskab og faglighed. Så vi laver masser af arrangementer for de professionelle fotografer, der er med i foreningen i løbet af sådan et år. Og vi håber, at de her billeder også skal være med til at vise noget bredden i foreningen. Så det var lige kort om DFF, så jeg også ved, at I har
gået på besøg hos. Men altså tror jeg ikke, jeg vil sige så meget andet. Jeg håber, at I vil gå rundt og nyde billederne, og både mig og Jakob er her i dag, og vil meget gerne snakke med jer og svare på spørgsmål, hvis I har nogle ting.